Hej, vi er taget ind på ungdomsskolen inde på Østerbro. Vi skal ind og interviewe Adonis fra Q&A Connected. Hvad ved du? Hvem er du? Så kom, men når først du slås, kan du aldrig gøre det om. Og som om du ikke føler dig tom, når du sidder i retten og venter på din dom. Er du bange for dine venner, så du en svans. Det er lige meget om du hedder Hassan eller Hans. For alt blod er rødt, når det flyder. Og så er der ingen, der kan bruge gangster-attityder. Fat nu, at det er spild af tid. Og rende rundt og spille stor og være paranoid. Alle børn husker legepladsens gynger. Det er derfor alle sammen synger. Har du oplevet kriminalitet? Altså, ja, det har jeg. Det må man sige, det har jeg. Ja. Okay. Hvad er din holdning til det? Altså, hvad synes du sådan om kriminalitet, om det sådan, hvor slemt det egentlig er, som udelukkende i Danmark? Altså, i forhold til sangen, ja. Tænker du på, eller i forhold til mit eget liv, eller? Nej, mest i forhold til mit eget liv, faktisk. Altså, jeg synes selvfølgelig, det er fuck, og jeg synes, at det er noget, eller jeg har som ansvar som rapper, kan gøre noget ved det. Altså, hvis jeg har mulighed for at gøre noget ved det, så vil jeg gøre det. Jeg synes helt klart, at der er en tendens til, at tingene bliver eskaleret, eller har eskaleret mere, men nu synes jeg faktisk, at tingene slår roligt ved at passe igen og slå roligt på vej nedad i forhold til, hvad det har været for nogle år siden. Men det er klart, altså, der er problemer i samfundet med, at folk gør, at vi skal rundt og frygte og være bange. Og en gammel dame kan ikke gå på gaden uden for sig selv, ikke? Ja, præcis. Okay, hvad var formålet med sangen, så at sige? Om der var et specielt formål med den? Ja, altså, der var et formål med det på et tidspunkt. Der var der mange knivstikkerier, der var noget meget bandekrig. Tænder for min radio og hører en stemme sige: Pigebande tæsker uskyldig ung pige. Og det var meget vigtigt på et tidspunkt. Det var også en grund til, at vi lavede nummer, skrev sangen, fordi vi mente, at vi som sagt, som jeg sagde før, at vi havde ansvar som rapper til at prøve at gøre en forskel, til at prøve at få andre folk til at se de lyser på tingene, og til at droppe kniven, droppe våben, og prøve at gøre noget bedre ud af deres liv, og vise til vold, ikke? Er der nogle af dine venner, der har været udsat for kriminalitet før? Du kender nogen, der som selv Adonis, eller måske der er nogen, der fulgte efter mig, eller er de på en trykker, eller du kender nogen, der var på hospitalet på grund af noget sygt, eller? Ja, det gør jeg. Jeg har en del af mine kammerater har oplevet det på egen hånd. Jeg har også selv oplevet det på egen hånd, og også selv været involveret i slåskampe. Og har trukket en kniv, og du ved, og stået foran en kniv, du ved, med henviser, så det er aldrig eskaleret til det punkt, hvor man selv er blevet, hvad skal man sige, stukket eller noget stil, ja. Men jeg har da kammerater, der blev stukket med kniv, og jeg har også kammerater, der har en kammerat, der mistede et øje, for at være FCK-fan, og har mødt de forskellige Brøndby-fans, altså. Jeg har kammerater, som selv har været voldelige, og har været inde og sidde, og ude igen og så videre. Jeg har selv set folk blive stukket, skåret, selv hjulpet, og selv været med til at forhindre slåskampe. Hvordan så kommet ind bare som brudt ind midt i det hele? Ja, brudt ind midt i det hele, blandt andet en kammerat af nyhedsaften, eller ikke en, jeg var i byen med på det tidspunkt, men en, jeg kendte, hvor der var omkring en 5 drenge, der hoppede på ham, og så hoppede jeg ind for ligesom at prøve at stoppe det, og forhindre det, jeg stikker af. Da der på grund af, at der ikke var andre, der turde ligesom at hoppe ind. Og altså, han fik gennemskabet, men han måske på flere slag, at det var stadig. Det er også svært, det er svært valg at tage, hvis der nu står foran en dreng, der alle sammen har knive på sig, eller altså, man er bange for at gribe ind, fordi man tænker, okay, hvad må det ske for mig, ikke? Ja, præcis, ikke? Så det er også altså, det hele går jo så hurtigt ud, ikke? Så hvad kan man gøre i sådan en situation?
Hvis du skulle stå som politiker eller et eller andet og snakke for hele Danmark, hvis du skulle have en eller anden idé, bare sådan en lille idé på, hvordan man kunne stoppe det. Altså det kunne være alt fra noget med politiet, at du måske skulle sende flere styrker afsted, eller stoppe flere lov om det skal være mere lovligt, eller øge straffen for vold, eller hvad der kan ske, flere kameraer måske i butikker, eller... Ja, jeg synes helt klart, at samfundet har et ansvar. Jeg synes, at nu her for eksempel, nu skal regeringen meget ned på uddannelse. Og en ting, der nedbryder fattigdom og nedbryder kriminalitet, nedbryder et eller andet sted kriminalitet. Hvorfor bliver man kriminel et eller andet sted? Ikke? Fordi man føler ikke, man kan yde noget, eller man føler, at man mangler noget. Du ved, ikke? Og en af måderne på at forhindre det, det er ved at få en uddannelse, ved at få folk ind i samfundet, melde folk ind i samfundet. Ikke? Så derfor ærger det mig, at den nuværende regering skærer meget ned på uddannelse, fordi jeg mener, at uddannelse er en af de mest præventive måder på at stoppe kriminalitet på. Ikke? Så synes jeg også blandt andet, at de indsatte, mange af indsatte, der kommer ud, og så kommer de ind igen. Ikke? Og jeg synes, at man skal gøre mere for de folk, der kommer ind, give dem flere muligheder. Nu arbejder jeg selv i en ungdomsskole, og ungdomsskolen bliver skåret i hovedrøv. Der er ikke midler til at komme ud og lave aktiviteter for de unge, til at skabe noget. Forstår du, mener? Og det er de her ting, der nu arbejder meget med rapmusik, og mange af de rappers, jeg har for eksempel, jamen de kommer fra udsatte områder, og der er ikke mulighed, der sker ikke nok for dem, til de kan beskæftige sig med at få andre interesser end ude på klokken, og vente på at lave ballade. Så helt klart, det synes jeg, det er sådan nogle aktiviteter, events for unge, for eksempel som Rap Kings, dansearrangementer til dem, der godt kan lide dans. Altså giv de andre noget til, i stedet for at rende rundt ud i klokken og lave kriminalitet. Ja, selvfølgelig. Og så er det det sidste spørgsmål. Hvis nu du skulle komme med en idé til en sang, der skulle handle om vold, ud over det, du har lavet, hvad skulle så være en idé til, hvordan det kunne være stillet op, eller noget, der skulle fortælle? Er det fordi, I skriver sang, eller hvad? Det kunne godt være. Det kunne godt være. Like that. Jamen altså, det vil sige, der skal altid være, altså jeg synes ikke, man skal levere tingene så på hvidt, altså der må gerne være en historie til det, altså man kan også skrive en historie om en person, der ikke har lavet andet end kriminalitet i sit liv, men pludselig måske fået muligheden for at ændre sit liv. Ikke? Et eller andet sted, så handler det om at tage ansvar for sit eget liv, altså en ting er, hvad samfundet gør, hvad vi kan gøre, men en anden ting er, altså man skal selv kunne vælge det, og man skal selv kunne gøre det, hvis det skal ske. Ikke? Så det kunne være et eksempel, måske til udgangspunkt i en person, som har været hele det her cirkus igennem af kriminelle, hvad skal man sige, spiral, ikke? Og så pludselig måske fundet en passion, eller fundet noget, som har interesseret ham, og blive hjulpet på vej til at skabe noget. Ikke? Så det var okay, det var det. Tusind tak. Selvfølgelig. Hvis man har en gang, det håber vi bruger det. Ja, det kan vi i hvert fald. Vi slukker her.